skal I se, hvordan man rigtig dræber. Hey guys, welcome to Tomahawk Spots. Hvad for en tog du? På Danish. Og vi er 2 drenge fra Danmark. Og vi vil prøve at lave nogle videoer til you. Jeg er rigtig god til Modern Warfare, og Victor han er... nej, Victor er ikke god til noget. Og vi er rigtig seje, og vi knipper jer. Ej, Victor, det er jo hack. Jeg hacker. Ja. Victor har lidt hack i dag. Hvad er klokken? Den er 13.05. Er du anholdt? Den er 13.15, og nu er jeg anholdt. Okay, vi skal lave seje ting, Victor. Det kunne være sejt, kunne det ikke? Der skulle lige skød, ikke også? Trickshot. Trickshot. Victor er en vitard. Victor! Nej, Victor, stop det. Jeg skulle tænke på Vi skal lave de der trick, eller de der tomahawk. Prøv at se en hardskåber, du er, mand. Nope. Se nu det. Lorte, mand. Og jeg vil bare sige undskyld, hvis vi ikke snakker jeres sprog. I'm not happy. Ej, Victor, lad nu være. Victor. Ej, vi skal sætte os sammen, for ellers gider jeg ikke lave videoer mere. Okay. Det er jo sjovt, det der. Det er nederen, det er det. Det ser mig. Victor, du skal stille der, hvor min tomahawk lander, okay? Ellers så fucker bank. Er du med, Victor? Victor, nej, du skal ikke prøve at drikke mig. Så stille, Victor, hvor er du henne? Over headshot. Nej, prøv lige stille og stille, så jeg kan se, hvor du er. Headshot. Hvor er du henne, Victor? Headshot. Headshot. Victor, lad nu være. Hvor er du? Hvor står jeg nede? Kom herover, Victor, din bølle. Skal du sige bølle? Ej. Og Victor, stille dig der, hvor den er. Så nej, jeg prøver lige noget andet. Jeg bander med træet. Og Victor, jeg bander op på huset. Kig på huset. Er det på huset? Tror jeg. Hey Victor, hvad kan du tænke på? Hvor rammer jeg den der egentlig? Upsi. Giv mig en af dine tomahawks. No! Okay. No, sagde jeg! Det er en ordre. Så rammer det lige i hovedet. Sådan, så fik du den. Jeg fik den ikke. Kast den her på stenen, ikke så? Det er alt for højt, det der. Og I kom herop med den. Nej, Victor. Okay. Og Victor, du står der i døren, okay, Victor? Står i døren. Nu, sagde jeg. Nu blev der sagt. 2 sekunder. Hvad går så der? Nej, Victor. Jeg overlevede. Ja. Jeg vidste, du skulle lige tage røg. Hvorfor? Fordi nu har vi ikke nogen tomahawks, og vi skulle Det altså var have derfor, jeg skød efter dig, Wilhelm.
Fordi du vil have mig til at skyde dig? Så skyder du Nej, efter mig. fordi du bare skulle dø, så vi havde begge tovhold. Så jeg skulle lige til at dreje mig. Skulle lige prøve at se, om jeg kunne lave en 360 i luften med sensitivity på 3. Ja, alt er altså backups. Hvor er du? Det er en flot væg. Hvor er det flotte blad. Hvor så er det? Den blad skal jeg have med om. Nu skal jeg ikke. Du skal ikke prøve at dræbe mig. Du skal ikke prøve at dræbe mig. Du skal ikke prøve at dræbe mig. Du kan... Everything you want. Okay, vi skal lave de der ting. Okay, Victor? Vi skal da tage det seriøst. Fuck you. Fuck you, bitch. Fuck you, bitch. Fuck you, bitch. Han er der. Flygt. Ej, Victor. Du Du er en Victor. Det sad lige i røvlet. Sad lige i røvlen. Du flygtede. Ingen skal flygte fra mig. Jeg kan godt lide, det kun er dig, der griner. Bølle. Mide. Blæremås. Vi får også på online. Okay, alle sammen. Nu er det slut, fordi at nu kommer der en ny bane. Farvel. Og der er kun 10% batteri tilbage. Det er Victors værelse.